Lägrets femte träning avslutat, va? Ja. Hur har det varit så här långt, tycker du? Det var bra. Grabbarna, de jobbar extremt hårt. De är fokuserade. De är trötta. Många möter, många träningspass som är intensiva, för vi försöker att påverka kulturen. Men jag tycker att de gör det bra. De ska bara ha tålmod, för att man ändrar inte alla ting hen över natten, men den motivation och den energi de kommer med, det ligger jättemycket, och det ska vi bara hålla på med, för vi är ju stadigvæk i preseason, och det ska vara tufft och hårt, och de ska vara trötta, och benen ska kännas tunga också när vi spelar matcherna, men det kommer oss till godo när vi påbörjar allsvenskan och vi börjar spela ligamatcher. Men indtil nu, vejret er bra, planen er bra, Morten er bra, hotellet er bra, internet fungerer. Selv jeg, som er en gammel mand, tykker at jeg sover godt i sengen, så ingenting at beklage sig over. Vi træner meget, men man har jo også meget tid ved siden af planen. Hvad betyder træningslaget på det sättet? Jamen altså, vi skal have skabt et lag. Altså, vi har jo mange spillere, og når de optræder til matcher, så er de jo et lag. Men et lag for mig er jo en grabber, som vil gøre alt for hverandre, og som om en laver mistak, jamen så vil den andre hjælpe og gøre alt. Og den intensitet og det udtryk, personlighed og passion, som vi skal udstråle, det skal vi jobbe jättehårt på. Og der har vi jo en bra mulighed her, fordi vi er 24-7 tilsammens, uden barn, familie og andre ting. Så på det sæt, så er det ikke kun vigtigt, det vi gør på planen, men også ekstremt vigtigt, det vi gør uden for planen. Två matcher har vi här också. Första är på lördag. Ja. Hur ska vi behandla den matchen? Ja, vi kommer till att spela mot två jättebra lag som spelar med i toppen i Danmark. Och man kan säga att om inte det är deras sista match, så är det andra sista match för deras turnering i Danmark börjar. Och där kommer vi till att få något att se till. Alltså, vi är ju inte i närheten av att topprestera på det sätt. Men jag hoppas att vi får se at nogle grejer vi har jobbet på taktisk, både offensiv og defensiv, at vi kan holde et stabilt højt niveau mod to ekstremt bra modstandere, mod Silkeborg, som vel i Danmark, om jeg skal sige nogle ting, er det bedst spillende lag, spiller med utrolig mange pasninger i laget og flytter bolden snabbt og har trænet og spiller de hop i jättelång tid. Viborg, som er et lidt anderledes mandskab, hårdt job, ekstremt kompakte, ekstremt mygget power i press og bringer mange spillere frem. Så der kommer vi til at få testet jättemange bra ting, og det er vel det, som er det vigtigste, når man spiller træningsmatch. Det ligger ligesom i ordet træning. Vi skal træne på at blive bedre til fremtiden. Med det her vädret så känns ju cupen ganska långt bort, men det är ju inte så långt kvar till den för vår del heller. Nej. Alltså ingen tvivel om att vi kommer till självklart att prioritera cupen. Vi måste också försöka att få fördelt intensiteten och spelminut på många spelare, men vi kommer till att gå all in. Jag tycker vi har haft en jättesvår träckning med tre Göteborg lag, altså to bortematcher, men det er jo det er en ekstra motivation, og det er også en udmaning, og den skal vi tage på os, fordi der er to trofæer at spille om i Sverige. Den ene det er allsvenskan, og den kommer vi nok ikke til at kæmpe om, men Kuppen, den har vi absolut mulighed for at tage, om vi toppresterer, når vi spiller de to bortamatcher i Göteborg. Sist då, tre landsmænd anslöt her i helgen. De har knappt kommet til Sverige, innan de fik åka til Spanien med os. Hvad er det for killer vi har fået hit? Ja, først og fremmest kan man sige, at det er vigtigt at forstå, at de er jo ikke her, fordi de er danske. Det betyder ingenting, hvor de kommer fra. Det, der betyder noget, det er, om de kan hjælpe laget her i Norrköping, og det er jeg ret sikker på, at de kan. Om man skal børge fra Markus Backesen, helt ung,
veldig ukjent i generelt sett. Men jeg har vi har kollet på ham, vi har sett ham live. Vi tykker han har noen ekstremt spennende spidskompetanser. Og det er en fremtidens spiller. Vi ville gjerne ha haft inn en erfaren også på venstre bak. Nu fikk vi en ung, og må vi se om hvor lang tid han tar om å spille seniorfotball, men det er en fremtidens mann. Og så har vi jo fått inn Victor Lind, og det ser man her på trening med det samme. Han kommer fra et topplag i Danmark, toptræningskultur er utbildet. Han bringer en ekstrem kvalitet til laget. Han er snap, han kan skyde med venstre og med høyre fod. Han er bra på pressing, og bra spillere er med til at gjøre dem omkring sig bra. Og det er den type spiller, vi har haft brug for. Spiller med bra kvalitet. Og så Vito, som er en erfaren spiller, som har først og fremmest en fantastisk karakter og personlighed, som giver energi til klub, til lag. Samtidig er han en erfaren spiller med mange matcher fra højt niveau. Det jeg ligger med hans karriere er, at han er gået fra det højeste niveau på ungdommer, og så gik han ikke igennem systemet i Midtjylland, og så måtte han gå ned i første division og kæmpe sig frem. Og det viser, hvilken karakter han er. Han er jo en bror tier, som kan mestre mange af de ting, som er vigtige. Han er bror på løbningen i dybt, han er bror på skot fra distance, han bror på at dukke op i modstanderens felt og gøre mål. Og så kan han også deltage såvel i pres som i opbygningsspil. Så en erfaren spiller, som kommer til at gøre, at vi skal have en stærk akse op igennem den centrale del af planen, hvor jeg faktisk tykker, at vi nu med Oscar og med Marco og Anton, også selvom vi behøver en centerback mere, men så også med Traustad og Vito og Jakob, og Todd, har vi en bra akse op igennem midten, og det er vigtigt for alle lok. Hvor skal du gøre i kveld? Jo, i kveld der har vi... Jeg tror, jeg skal slappe lidt af. Jeg var oppe her klokken 5 i morges på gymmet og træne. Så efter to træninger og to møder og lidt samtale, så kan jeg godt mærke, at jeg er trødt. Men så lidt bra kveldsmat og så en øl. En eller anden spansk øl, tænker jeg. Og lidt bra... snak med staben, altså kollegaerne, og så tidlig i seng, og så være frisk på en helt ny dag, fordi også omkring laget, vi skal give energi, og vi skal vise, at vi retter til sammen med spillerne, og ja, tage de steg, vi skal gøre til sammen.